alt det skal ud, og det er benhårdt og ødelagt. Bunden er bare totalt ødegang, og vi bliver nødt til at have det hele ud. Så det er bare hårdt arbejde. For at få det ud, nu prøver han at løsne det. Der er simpelthen kommet stabil grus i. Så vi skal 20 cm ned, som I kan se, vi er kommet her. Så det er et kæmpe arbejde. Men hvor der vilje er der vej. Over and out.